Godaften. Begynder vi at spille for jer? Ja. Så vil vi også sige tak til Jytte for at lave det her fantastiske arrangement her på J. Vi har glædet os rigtig meget til at komme ind og se jer alle sammen. Vi er super glade for at have kommet så mange. Vi lægger ud med noget halvakustisk. Vi spiller i Clapton. Tak skal I.
ikke være.